Peter Hummelgaard, hvis udviklingen, hvis globaliseringen, eller hvad vi nu kalder den, bare driver os i den her retning og stiller os over for nye vilkår og nye forhold, siger Ars Roni, så vælger vi nogle løsninger, der passer til dem. Med andre ord, det vi oplever i de her år, ikke en liberalistisk udvikling, det er en udvikling, der bare stiller nye krav. Jamen, jeg vil medgive, at der har været en drift i en liberalistisk retning, men det har der været de sidste 30 år. Ja, altså, det har der været siden 80'erne. Ja. Men det vi jo også kan se, det er resultatet af den udvikling og den drift, har jo netop været alt det moras, vi står i lige nu. Siden 80'erne har vi troet på, at hvis bare vi gav markedet flere frie vilkår, hvis bare at vi liberaliserede alting, at hvis bare vi gav bankerne fuldstændig frie rammer til at gøre, hvad det passer dem, så er det, at alting bliver bedre. Og det gjorde det ikke. Vi står i det moras nu efter krakket i 2008. Er verden ikke blevet et bedre sted? Er den ikke blevet et rigere sted? Et lykkeligere sted de sidste 30 år? Verden er som nok helhed blevet et rigere sted, men den rigdom er blevet koncentreret på stadig færre hænder. Der er færre og færre og færre, der får andel i den velstand, som det er, der bliver skabt derude. Der er ikke nogen her, der er imod frihed, og der er slet ikke nogen her, der er imod handel. Der er nogen her, der sådan set bare mener to grundlæggende principper. Et, at den velstand, som det er, vi skaber, skal fordeles stadig mere retfærdigt og stadig mere lige. Vi skal ikke sørge for, at velstand bliver koncentreret på få hænder, og magt deraf koncentreres på få hænder. Men... Og to, at vi sørger for, at vi handler ordentligt med hinanden, og at vi sørger for, at der bliver skabt ordentlige arbejdsvilkår og lønvilkår for dem, vi handler med.